Kova? Ja? Vi skal feste, for det er party games tid. Party! Cue the music! Hvad skal vi her? Oh, nej, chicken rings. Chicken rings? Nej, det er lort. Det er jump lort. To go up and sneak to go down. Oh nej. Og vent, kører den fremad uanset hvad? Jeg ved det ikke. Jeg ved det heller ikke. Nej, det gør den ikke. Man skal jo køre frem selv. Wow. Det her ikke? Hvordan er det nogen, der går så hurtigt? Det fatter jeg ikke en skid af. Oj. Jeg. Er du galt en lyd? Åh. Fucking hell, mate. Det lagger helt ekstremt for mig. Ikke for mig. Jeg gør det okay. Wow, jo, der kom lagget der. Det er sådan en lag spikes hele tiden. Jeg ved ikke, hvordan jeg røg udenom den der, men det gjorde jeg. Jeg tror ikke, jeg klarer det særlig godt, det her. Altså, vi bliver da i hvert fald ikke nummer 1, det er da helt sikkert. Og vi kommer heller ikke til at være tæt på. Eller hvad? Wow, jeg fløj helt forbi. Jeg ved ikke, om jeg røg igennem den der. Det gjorde jeg ikke. Røg. Nej. Ja. Turbo Bender Bongo Ernie. Bongo Bender. Wow, øj, den der lyd, ikke? Den er virkelig irriterende. Det er sådan en blanding af køer og jeg ved ikke, heste måske. Jeg ved, fuck, mand. Og grise, eller kyllinger eventuelt. Heste, grise, køer og få kyllinger. Wow, hvordan misser jeg den der? Den der, hvordan misser jeg den der? Wow, det her, det er noget lort. Ja, jeg er enig, det går ikke særlig godt. Wow, det her, det er noget lort. Det er noget rigtig lort. Jeg prøver at køre lidt hurtigt og sådan noget, det kan jeg slet ikke. Det kan jeg ikke finde noget af. Hvad er det også for noget med flyvende kyllinger, mand? Nej, fordi at kyllinger, de er jo super meget ikke til at flyve med. ikke på at flyve på i hvert fald. Nå, okay. Okay, og den her, den var jeg skarp i. Andreas? Ja? First to 60 points. Vandt jeg den ikke sidst? Jeg har i hvert fald vundet den en gang. Husk at den med TNT Explum Dunder. Jeg klarer ikke den her, og guld giver vist ekstra. Ja, det er rigtigt. Og jeg har ikke ramt den eneste. Jeg er håbløst bagud. Jeg har ikke ramt nogen nu. Hvad sker der? Jeg var så god sidst, der ramte jeg en. Kom så. Ja, sådan der. Nu er jeg i gang. Det er jeg ikke. Giver Skell Johns mere egentlig, fordi de går lidt hurtigere? Det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke. Jeg har ikke ramt en eneste. Høj, der er en med TNT der. Boink. Jeg ramte en med TNT. Gjorde du? Ja. Så har du nok fået en masse. Nej, jeg har 4 point. Ja. Ah, penis, der var en, der ramte den der for mig. Øj, der er mange gulder der. Ja, giver guld ikke ekstra også? Jo. Guld giver meget ekstra. Jeg rammer ikke en skid. Jeg rammer ikke en skid. Jeg var så god sidst, sådan der. Nu ramte jeg en guld. Hvor mange point er du oppe på? Ikke. Ja, nummer 2. Hvordan kan jeg være nummer 2? Jeg har 19. Jeg forstår 21. Ikke. Guld giver 10. Jamen, så er det derfor. Sådan der. Du ramte en med guldarmor, gjorde du? Ja, jo. Og jeg troede, jeg ramte en med guldarmor. Yes. Yes. Jeg blev nummer 1. Nej. Yo, what the, John? Nå, jeg fik en stjerne. Nå. Okay, her skal vi spise så meget græs som muligt. Åh, det er lort. Det er lort. Men hvordan blev jeg lige nummer 1? Jeg lå solidt i bunden, tror jeg. Det er heller ikke. Vent, det er ikke noget, man skal slå, vel? Nej, man skal bare... Nå, skal man ikke det? Nej, jeg troede, okay. Det blev også virkelig irriterende i længden, kan jeg så løbe slået for. Jeg går i min egen lille... Lille egen lille fall. Og lille hjørne. Hvordan er der nogen, der kan få så meget mere end andre? Det forstår jeg ikke. Ja, de er bare heldige. De har slet ikke ramt nogen huller, så jo. Jeg rammer også rimelig mange huller. Det er også lidt svært at navigere på en skide ko, altså. En skidende ko? Også det. Når jeg er på 60 sekunder, var det ikke? Og det kan jeg sgu ikke huske. Jeg tror, det var på 60 sekunder. Nej, det kan godt være, det var det andet med... Jeg ligger nummer 2. Jeg fatter ikke en skid. Er du bare glad for det? Jeg blev nummer 1 før, jeg fattede heller ikke en skid. Der lå du til at vinde, og så lige pludselig så overhældede jeg inden op. Men jeg er kun 10 efter, ikke? Men der er ikke sådan 10 stykker græs tilbage nærmest, så det bliver lidt svært at indhente. Det er lidt lad på græsfronten. Ja, lå nummer 1 eller andet. Nå, det er fint. Jeg ligger nummer 2 samlet. Det er ikke dårligt. Hvad skal vi her? Ej, det er lort. Kill all your opponents. Vi får grise. Jamen, det er lort. Kan du ikke huske det? Vi har prøvet det en gang før. Ja, det bliver ikke godt, det her. Det er lort, det her. Hvordan er det? Fuck, man skal... Åh, det er dig. Der vil jeg ikke slå. Åh, jeg vil gerne slå dig. Nej, lad være med det. Jeg slog det lige i gang. Ja, jeg ved det godt. Jeg ramte rimelig. Det ved jeg ikke, om det var, men... Det var fuck, dig, der gjorde det. Fuck, genial, mate. Jeg tror, jeg har en ny taktik i det her. Jeg er 1 HP nede, 2,5 nede. Jamen, jeg er også 2,5 nede. Men jeg har en ny taktik. Det er bare swerve udenom alle, og så bare være en af de sidste, så får man point, jo. Det kan du selvfølgelig have ret i. Du prøver at gå til den, eller hvad? Wow. Åh, undskyld.
Fuck lavende, mand. Jeg skal give mine egne tanker. Det kan jeg tager nice. HP. Jeg er lidt lort lige nu. Altså, vi kan godt tage hinanden ud. Vi kan også lade være. Vi kan lade være. Jeg synes, vi kan lade være. Jeg fik en, tror jeg. Nej, det gjorde jeg ikke. Jeg tror ikke, man får point for at dræbe. Nej, nej, men... Jeg døde. Hvordan døde jeg? Du blev nok. Hvad? Into million pieces by Covetis, din fucking idiot. Jeg har sgu da ikke slået efter dig, jeg sværger. Så er det, fordi du har skadet mig mest, tror jeg. Det kan godt være. Jeg ved det virkelig ikke. Jeg har ikke slået dig for nylig. Jeg døde også der. Og da, jeg var nummer 4. Nummer fucking 4, Andreas. Ja, det var ikke så godt. Nej, det er ikke særlig godt. Det var godt nok, jeg var det var nok, jeg var. Nummer 4. Nå, vi ligger der på en del tredjeplads, Andreas. Landscraft, han burde også være god med en landscraft. Exterminate your foes and destroy the world. Double tap space for double jump. Okay. Pick, det er den her, hvor den... det, pick gun. Yeah. Men det kan du ikke... Du må gerne dø i det, husk det. Ja, det. Det er det noget med, at man skal finde et godt spot, og så skal man bare... Nej, du skal bare dø hele tiden. Fordi du lever op igen. Så det gælder bare om at få så mange kills som muligt. Ja, men du skal også bare tænke på, at jo flere gange du dør, jo flere kills får de andre også. Nå, altså. Jo, men du behøver ikke sådan at gå og sådan... Jeg har 2 kills. Jeg har ikke nogen. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg gjorde. Jeg dræbte 2 med et... Det er 2 fluer med et smæk, som man siger. To smæk med en flue? Der var dræbt jeg en til. Jeg skyder bare ned i jorden efter en, der løber efter mig. Det må give et kill på et tidspunkt. Han fik så mig der. Jeg har dræbt 4. Hvorfor? How? Jeg skyder bare. Jeg skød lige et sted, sådan, så jeg kunne komme forbi. Jeg dræbte en til. Det giver altså heller ikke... Det skader heller ikke særlig meget. Gå lige med dig. Du dræbte mig. Ja. Fuck, du er god til det. Har du spillet det, mand? Jeg er lidt lille bæst. Det er lille bæst. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg laver. Sådan der, jeg tror, jeg dræbte en. Jeg fik en. Jeg har fået 2. Jeg ved ikke, hvordan jeg har fået 2. Jeg skal have... Sådan der. Det er mig. Ja, tak. 1-1 på den konto. Piu. Men jeg har dræbt 7 fortsat, så... Ja, men Kova, det er fint nok, at du vinder i at dræbe folk med grise. Det synes den må du gerne få. Lige den tager du gerne. Ja, jeg tager den med glæde. Jeg tager, hvad jeg kan få. Du, ja. Det skal man gøre. Det til. Øj, jeg får ramt dig meget, mand. Jeg er nede på 1 HP. Ja, hvornår dør du, mand? Hvornår dør du? Dø nu. Sådan der, tak. Men skal man ramme direkte? Nej, det tror jeg ikke. Jeg er på 4. Jeg forstår ikke, hvordan jeg har fået 4, men det har jeg jo godt. Men jeg tror, det skader mere, hvis man rammer sådan direkte. Jeg ved ikke, hvorfor. Helt afgjort. Wow. Jeg skyder bare ned i jorden lige nu. Så der må være nogen omkring mig. Jeg dræbte en. Jo, jeg blev nummer 1. Jeg blev nummer 3. Fint. Jeg tager den gerne. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gjorde, men... Okay, craft the needed items and give them... Break the ores on your shelf to match... Okay, hvor ser vi, hvad vi skal gøre? Hvorfor? Okay. Hvad skal jeg med det? Iron boots. Ja, hvad skal jeg? Hvad skal jeg? Jeg ved det ikke. Nå. No. Altså, jeg smelter en ting. Men jeg har jo kun én. Nå, jeg skal bare slå på dem. Ah. Nu fatter jeg det. Hvad skal jeg så gøre med den? Tag dem på? Nej. Hvad? Jeg føler mig lidt håbløs langt bagefter. Hvad skal jeg, Kova? Hvor skal jeg give den til villageren. Nå. Skal jeg bare klikke på ham, eller hvad? Okay. Ja. Nå, nice. Ja, jeg føler ikke rigtig, at jeg gør det her godt. Jeg stresser. Nå, jeg forstår først nu, hvad det er. Ja, jeg har det lidt på samme måde. Så du skal ikke have følt dig snydt på nogen måde. Det gør jeg, fordi du sagde ikke, hvad det var. Nej, jeg stresser fuldstændig, som jeg lige har sagt. Nu kommer jeg til at smelte det forkert. Åh, nu kommer jeg til at tænde diamond. Fuck det. Det er sikkert heller ikke tosset, fordi du skal sikkert bruge dem alligevel. Jamen, jeg tror, den resetter ens inventory. Nå, gør det? Ja. Det er jo lige meget, den spawner bare nogle nye. Jeg har kun 7 diamonds, jeg skal bruge. 8. Jamen, der må ligge nogen rundt omkring. Der er sikkert, der er også nogen ovenpå. Nå, der... Er der det? Ja. Snedigt. Det vidste jeg ikke. Åh. Oh. Fuck. Jeg skal gøre sådan her. Shit, en poop. Kom nu. Og Helmut Hansen. Nå, du har også noget der til nu. Ja. Jeg forstår ikke, hvordan jeg kunne indhente dig efter den. Fordi jeg ikke nåede der i starten. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Bogstaveligt talt. Kom så. Giv mig noget mere. Hvad skal jeg vandt.
Jeg blev nummer 1. Nej, jeg blev nummer 1 på min. Jeg blev nummer 1 på min. Det gjorde jeg før, der lå jeg nummer. Nå. Jeg blev nummer 1. Landscape, dig down to get... Okay, den er sjov. Nej, det er lort. Er du klar? Ja. Vi skal grave ned til... Jeg var ikke klar over, at vi ville starte. Det er et problem. Ej, det går ikke. Jeg kan overhovedet ikke navigere rundt i et højt tempo, synes jeg. Nej. Fuck. Hvordan står det til med dig? Hvor langt er du nede? Jeg synes faktisk, jeg er rimelig godt med. Jeg har ikke lige haft tid til at kigge på mine konkurrenter. Nej, jeg har det lidt på samme måde. Jeg tør ikke kigge op, fordi så ved jeg bare, at jeg er skrald. fuck. Når man har gjort det lidt for lang tid, så kan jeg ikke mere. Jeg kommer ikke ind i nogen form for rytme. Nej, det er fuldstændig random, altså. Uden nogen som helst... Ja, men altså, jeg kommer slet ikke, også selvom sådan, okay, når jeg har den, så skal jeg trykke det, men jeg tror, jeg er længere end dig, jeg ved ikke hvorfor, men jeg har bare god fornemmelse der. Nej, jeg vandt. Hvad? Jeg vandt. Hvad skal jeg gøre? Skal man lige have en spise kage? Nej, du har vundet. Nå. Så det var sådan lidt uventet, faktisk. stand at the top of the red platform to gain points, okay. Og så er der nogen, der løber ud. Ja, vi skal bare slå. Okay. Vi slår ikke på hinanden, skal vi sige det? Eller efter bedste evne. Og vi har også en fisk. Ja, okay, fint. Ja, jeg bliver nødt til at slå dig der. Hvorfor? Fordi at du er inde på min platform. Min bare røv, altså. Du skal da ikke komme her og spille dumt. Jeg spiller. Hvis jeg er noget, jeg spiller, så er det dumt. Ja, det ved jeg da godt, du. For jeg er det ikke. Det er du. Fuck. Nej. Det er da irriterende med de fisk, det her. Ja, lad det være. Jeg havde opdaget dem ikke i starten. Gå væk. Nej, jeg opdagede dem heller ikke i starten. Jeg slog bare med min hånd. Jeg fører rimelig massivt, faktisk. Det hjælper ikke at hoppe, kan jeg så løbe slået. Nej, så flyver man bare længere væk. Ja, det fandt jeg ud af. Jeg troede, vi havde sådan en lille regel i starten, om vi ikke slog på hinanden, men okay. Ja, men vi er de eneste to heroppe næsten. Ja, derfor kan vi da godt lige... Altså, du fører stort alligevel. Vær lidt gentle. Jamen, Kova, jeg bliver nødt til... Hvis jeg ikke tager dig ud, så vinder du jo. Det kan jeg jo ikke. Jo. Jeg kan ikke have det. Yes, jeg blev nummer 2. Det blev nummer 1. Det er fint. Nej, det er ikke nummer 1 og 2, Andreas. Det skulle da ikke til at klage over. Nej, det er det ikke. Survive the cannon fire and don't get eaten by the squid. Det var her, jeg døde sidst. Der døde jeg bare som første, fordi jeg ikke vidste, hvad det var. der er no chill her. Jeg forstår heller ikke det her. Hvad er det for noget? Vi skal passe på de der obsidian. Jamen, er det for begge sider? Og det er ikke obsidian-kugler? Det er kanon-kugler, men det er obsidian, der bliver skudt af sted. Nej, det er det ikke. Hvad er det så? Det er kul. Er det det? Det kan du da se. Er det godt? Er det kul? Jeg står herovre og blomstrer, altså jeg har ikke været i nærheden overhovedet. Nå, men så når du fedtspilleren, siger du simpelthen. Nej, der er da ikke nogen grund til at bevæge sig, før det er muligt, eller nødvendigt. Før det er muligt? Ja, før det er muligt. Drej til højre, når det er muligt. Foretag en uvend. Nej, det er ikke muligt. Men hvornår kommer de der squids der? Oj, hold da op. Wow. Hold nu, Magle. Nej. Jeg gør det godt. I min butt. Wow, men jeg døde der. Jeg hoppede lige ind i den. Nej, jeg blev nummer 3. What? Nå, okay. Vandt jeg lige? Du vandt. Det tror jeg, hvis nok lige jeg gjorde, Andreas. Nå, jamen sådan er det jo bare så. Ved du, hvad man kalder mig i byen? Nej. Man kalder mig Partyprinsen. Nej, det kommer ikke. Pas sammen, prinsen også. Nå, tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like, og så ses vi næste gang. Hej.